Goddag Tom, og velkommen til endnu en vlog. Dag i dag, den 20. maj. Jeg har læseferie nu, og jeg havde to eksamener. En i går og en i forgårs. Jeg har først min næste eksamen er på næste onsdag, skriftlig biologi. Så er jeg lige over hos Sonny her i weekenden, og nyder weekenden, inden jeg skal til endnu en eksamen. Så. Ellers trækker jeg mundtlig old og mundtlig dans, så det kunne ikke være meget værre. Og så skal jeg også op i AT. Nu skal vi ned og spise, og så tror jeg faktisk, vi tager direkte afsted til træning. Nu er jeg blevet vant til at spise proteins til morgenmad, altså protein havregrød. Men jeg har glemt det proteinpulver, jeg normalt bruger, og ikke fordi det smager dårligt, men det proteinpulver, jeg sådan har, det med hindbærsmag. Og det synes jeg ikke passer lige så godt. Hvis man har bær og sådan noget, så smager det faktisk rigtig godt. Men jeg vil rigtig gerne have min proteinella proteinpulver fra Bodylab, når jeg skal lave det. Men der står nogle æg i køleren. Så dem tror jeg lige, at jeg har haft sådan nogle stykker af. Så ligger der også en banan derovre, som jeg nok spiser for at få noget kulhydrat. Og så kan det godt være, at jeg lige køber et eller andet hurtigt nede i en butik, når jeg skal købe en energidrik. By the way, nu hvor det er ved at blive lidt varmt, husk at drikke jeres vand. Ikke fordi I skal drikke vand, når det er varmt, men husk, at man skal have en halv til en hel liter mere her om sommeren. Og når man træner og sveder meget, så skal man også lige have en halv liter til en hel liter mere. Så hvis du allerede drikker 5 liter, så strålig, så skal du ikke drikke mere. Det er fint. Faktisk for meget, men det er fint. Så husk at drikke jeres vand. Det kan være en god idé at drikke sådan et glas om morgenen. Det er ikke sådan et super stort glas, men drik et glas om morgenen, så er man godt i gang. Og igennem hele natten, hvor du har haft sådan en stor mængde tid, hvor du ikke har drukket noget, så kan det være godt for kroppen at få noget væske. Sangen, der bliver spillet i baggrunden i næste klip. Hvis I kan skrive, hvem kunstneren er, ikke at det er originale sang, men at den sang, der bliver spillet, og navnet på den, så giver jeg et hurtigt shout-out til den første, der gør det i næste video. Det er klassiker, eller det ved jeg. Den er forholdsvis gammel faktisk, men jeg kan huske, at jeg var stor fan af den. Det er der mindre. Dagens morgenmad består af bierhele æg, cirka 40-50 gram havregryn, jeg fik ikke lige varet det, men en lille smule kanel, en lille smule rigtig kakaopulver, og så noget peanut butter på toppen. Og ellers drikker noget vand til, fordi jeg som sagt tidligere ikke får drukket nok vand og gerne være bedre til det. Selvfølgelig også min mund er sen. Lidt mærkeligt, så jeg brugte noget vand. Men nu pakker vi lige det her, yes. Sender nykket, og skal vi afsted til træning. Vi er blevet færdige med at ræse sengen. Jeg har fået pakket min taske og batteriet til kameraet. Jeg lige får lov til at lade en lille smule op, for det var ikke så meget strøm på. Så regner også med, at jeg er nødt til at slette nogle klips, for der er ikke så meget plads på det SD-kort. Men jeg har en lille smule travl, så jeg er nødt til at bare tage afsted, i stedet for at skulle sidde at overføre alle klipsene nu. Det er simpelthen ikke tid til. Så vi skal lige hurtigt ned og have fat i energidrik, og ellers skal vi op, og så skal vi ramme en lækker ryg, bagskulder og biceps træning. Outfit, de nye sneaks og et par. Jeg har faktisk ingen idé om de her shorts, hvilket mærke det er fra. Jeg fandt på sådan et outlet her i Stockholm. Det koster normalt 900, jeg fik den for 100 svenske. I kid you not. En pink H&M t-shirt, der siger I see you, og så har vi en Obey 5 panel. Så det her, det er outfittet. Det er ret clean, i min opinion. Så godt det. Sort, pink, hvid. Jeg har ikke nogen penge sko, men jeg tror sgu egentlig, at jeg skal have fat i et par. Fuck min bus. 5 minutter. Thank you.
Ui. Så lige omklædningsrummet. Okay, min hår er. Så bunker hår jeg har lige nu. Nå, jeg sidder lige her i omklædningsrummet. Vender på toilettet. Inden jeg skal ind i bad. Og så hurtigt ind i saunaen også. For klokken er ved at blive sådan frosset mange. Den er næsten 3 nu. Og jeg var nok her klokken lidt over 12, tror jeg. Måske klokken 12. Så det var en lang træning, jeg lavede mange øvelser. Men det var også en rigtig, rigtig god træning. Så gode træninger. Det tager for mig i hvert fald ofte lang tid. Det kan også være, at for nogen tager det kort tid med korte pauser. I føler selv, at jeg holder forsøg til korte pauser. Men i dag der fokuserer jeg bare på at lave rigtig, rigtig mange rygøvelser. Hvilket synes er rigtig dejligt. Så hurtigt ind i bad, sauna, tøj på og mød Sonja. Så har vi været nødt til at købe ind. Vi skal have nogle tortillas. Det bliver rigtig lækkert. Klokken er så ved at blive en lille smule sent nu, men det er stadig dejligt, og det sidder lyst udenfor. Så skal vi lige ind fortid, nu kommer der en bil. Men jeg skal jo hjem og lave mad. Jeg ved ikke, hvem der laver mad. Det kan godt være, det bliver mig. Ellers bliver det Sonja, hvis hun har lyst til det. Nej, det bliver mig. En doft af hø fra nogle ljusskærgårdssjø. Sådan er lykkes over. Vi har slut aftenen af med noget yoga. Og så kan vi sådan fortsætte til det i morgen, for så jeg måske synge i koncert, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Så vil jeg gerne sige mange tak, fordi I gør så med. Hej.